Nielsen og Lars Kopstor Nielsen fra Sundby og Lars Kopp fra Maribo, at de bør kunne gentage det mesterskab, de vandt for 2 år siden i Nottingham. De er trimmet til minuttet og vel nogle af de største favoritter overhovedet med disse verdensmesterskaber. De var indtil i går de eneste danske verdensmestre i maraton, kano og kajakroning, indtil Stig Jepsen sikrede Danmark en guldmedalje i går. Her har de det andet deltagende danske par, Stine Bryde og Peter Isager. Også et par, som bør kunne gøre sig gældende. Måske ikke helt til en topplacering, men jeg ved i hvert fald, at de to andre danskere er ganske bange for dem. De siger, at netop Bryde og Isager nærmer sig mere og mere. Der er noget dramatik i starten. Flere både, der ramlede sammen, men så vidt jeg kan se, var der ikke nogen af de danske involverede i dette sammenstød. Ved siden af mig her, ligesom i går, Bengt Dolman, selv landsholdsbruger, og selv med til det seneste Grand Prix i maratonroning, som blev afviklet her sidste år. Bengt, det er jo noget anderledes med i dag. Har det betydning? Ja, altså, det vigtigste det er, at det er helt stille vejr, således at bølgerne de forstyrrer ikke så meget. Hvis der havde været hårdt vejr, har afgjort løbet ude på Furesø. Men i dag er det helt stille. Det siger, at vi kommer mange både samlet, med i hvert fald i første vending, og det er et rent taktisk spil i sidste ende. Og jeg kan se, at de to danskere har lagt sig i spidsen her. Ja, som vi foreså, Svend, så Thor og Lars, de lavede en meget, meget flot start. De er utrolig startstærke. Og de har, som vi også forventede, ungarerne og englænderne med lige i nærheden. Nu kan vi ikke lige se det her. Der er to ligesom spydspidser i hele feltet nu, men det vil snart samles til en at tage det kort tid inden vendingen. De der nærmest til at tro danskerne er på nummer 115 fra Australien, bronzevinderne fra 88, Barnett og Edgar. Og så er det i den engelske båd. Ballard og Slater med nummer 116, der for nylig vandt det hollandske Grand Prix, den første af de store internationale maratonkonkurrencer i år. Og så må man vel også regne lidt med hollænderne Ben Schober og Onekas, som blev nummer 2 i den konkurrence i Amsterdam i juni måned. Ja, og så vi bliver nødt til at tage med Lawler og Burns, som er nok den bedste af de engelske både. Jeg tror, Lawler og Burns de er med hjemme i finishen. De blev distanceret næsten 3 minutter i Nottingham af danskerne, ja. Men vandt dog selv ved den lejlighed. Man skal tage i den henseende kan man tage betragtning, at Thor Nielsen er en havroer. Han kommer fra Sundby, og han kan ro i alt slags vejr optimalt. Og Lars Kopp, prøv at se, hvordan han sidder og vender og ser sig om. Det her det er brillante taktikker, vi har her, og de vil hele tiden ligge de bedste steder i feltet. Både nummer 129 er det Stegemann og Schøj fra DDR, der går på siden af danskerne, og lige efter så har de to ungarer, to af ungarerne i både nummer 133, det er Matthews og Toth, men også et mandskab, man skal regne med. Den position, som Thor og Lars ligger på nu, det er alle tiders første hængeren, altså den bedste plads i feltet, hvor de kan hvile sig. Stadion, og vi kan glæde med, at de to danskere, Lars Kopp og Thor Nielsen, ligger forrest i feltet. Vi har dem her i båd nummer 119, men der er omkring en halv snes både, måske lidt mere samlet faktisk i et felt, og derfor bliver der kampen nu om positionerne i vendingen her, inden de kommer over til overværingen. Det er helt klart, at Thor og Lars, de har gået frem her god tid inden, og de vil nu afvise alle, der forsøger at komme frem i vendingen. Dem, der kommer på indersiden, er ikke så farlige. Vi kan se, de rykker nu, og de andre har fået virkelig svært at følge med, fordi når man rykker og der drejer samtidig, så drejer det hængebølgerne. Ungarerne presser frem, men er på ydersiden af Lars og Thor og ligger dårligt i forhold til overbæringen. Og nu skal vi se løjer, fordi de to drenge her, det er nok verdens bedste overbærer ved de hurtigste løber. Dominerende i maratonkanoen i 80'erne. Det er en World Cup-sejr. Og se, hvor teknisk perfekt, hvor hurtigt de kommer op i forhold til de øvrige, og i løbet her.
Der løbes stærkt nu, og jeg har selv prøvet at følge med dem, uden mod og uden for dig, med de to løber, og det kan godt være svært. Sten og Isager så vi lige her i billedet, de var godt med. Det er Thor og Peter Isager, som er det andet danske mandskab. Det Thor nok har gjort, han har hængt på Østjyskeren hele vejen til vendingen, vi så her, og har været godt frisk nu, ikke? Vi ser to professionelle mænd her, der har kontrol over situationen. Ungarn er med, Jack Fatt. Og så falder en af englænderne i både græs. Og det er favoritholdet Lawler Burns, hvor Burns faldt. Og kajakken blev slæbt hen af jorden. Det kan have beskadet ordet, vi ved det ikke. Jeg mener, at de ungarske dametorer, de fik smadret under her, og det var derfor, de... Ja, den engelske. Den engelske havde i hvert fald problemer. Ja. Sten og Isager svarede fint her, det er de to, vi ser i billedet her. Hvis de kommer med nu, så er det en god chance for at komme helt vejen med hjem. Ja, for nu bliver der skabt spredning i det store samlede felt i kraft af denne løbetur. Og kan man få etableret en førergruppe på en 4-5 både, så kan den hurtigt tage afstand. Jeg tror, hun har fulgt sig godt med, og hvis hun kører sin taktik ordentligt, så har hun virkelig en chance. Hvilket er noget overraskende. Og her møder vi så mændenes toerkajak over ved Lyngbysø. På vej ved Nybro, og de er stadigvæk i spidsen. Men det er et pænt stort felt, men jeg tror, vi har fået de andre danskere med op, også Sten Bryde og Isager. Allerførst må jeg sige, at det her det er et sted, vi virkelig har snakket om, at det er godt at rykke her, fordi det er så smalt, så det er svært at følge med. Men vi ser også samtidigt, at Sten og Peter Isager, de har kæmpet sig op, og Sten er en virkelig god fighter. Kommer han først frem i feltet, og har Sten Isagers gode drive, så kan vi godt få dem helt med hjem. Vi kan også se her, at Thor han har altså fanget noget på stævnen, men det har ikke den helt store betydning. Det skal nok falde af. Og det ser ud som om, at englænderne ikke fik beskadiget deres ror i overværingen med 5,5 km. Det er i hvert fald dem, der fører i øjeblikket. Men også to ungarske både er med fremme, og vi har fået en hollandsk båd med fremme også. Mærkerne ved at nærme sig kommer her. Der er et førerfelt på omkring en 7-8 både. Og det er blandt begge de danske Thor Nielsen, Lars Kock med nummer 119, og Sten Bryde, Peter Isager med nummer 110. Så er de i selskab med to ungarer, en engelsk båd, en østtysk, en hollandsk. Og lad os se, hvor vi har danskerne. Vi kan se, at Thor har stadig det skidt på stævnen, men han er bare rykket frem, koldt blodet og har fuld kontrol over det her. Og vi vil se den garanteret suverænt komme over den her overbæring. Det kan blive ganske spændende, for der er ikke ret meget plads henne ved den sluse, og når vi nu kommer der en 7-8 både samtidig, der kan godt blive lidt kamp og lidt slagsmål. Ja, der bliver kamp og slagsmål, og det er dejligt at se Sten og Isager, førstehængeren. Det vil sige, det er to danske både først op på broen, og man kunne have sagt, hvorfor har de ikke lagt en rød løber ud her for maratonroernes konger? Det er trods alt verdens kommer. Og det var ærgerligt. Det er strømmen, der presser Stens båd ind under broen, som sidder fast. Og så er det ved at få dukket i hovedet, om der er stålbjælker i heroppe, som man kan slå sig ganske ubehageligt på. Og okay. Det ser ud til at være Ungarerne, der kommer afsted samtidig med Thor Nielsen og Lars Kopp. Ja, og der er ingen panik. Lars og Thor, de går ind på førstehængeren. Der bliver kørt til nu, men jeg tror lidt med sikkerhed, at vi vil se, at samlet felt her kort om kort tid. Jeg er lidt angst for, hvad Thor han laver ude i højre side, det var om det, jeg vidste, han skal have. Det ser ud til, at begge engelske mandskaber er nået op nu, også nummer 116, Gallag og Slater. Ja, Thor han kommer til at køre op nu, det er jeg overhovedet ikke i tvivl om. Og det, der sker nu, er, at der er et par hundrede meter ud til Furesøen, hvor de skal ud i en strækning på en lille halv kilometer. For toerkajakkerne, og vi har et felt på omkring en halv snes både her på vej ind, og det er danskerne Thor Nielsen og Lars Kock, der kommer først ind til slusen ved Frederiksdal, efterfulgt, så vidt jeg kan se, af Ian Lawler og Graham Burns fra Storbritannien. Ja. Men der er altså kommet lidt mere samling over det. Der var en spredning mellem de 10-11 første både på omkring et halvt minut, og her ser det ud, som om de kommer nogenlunde samtidig ind alle sammen. Men vi skulle altså også have de andre danskere, Sten Bryde og Peter Isager med. Der er på dette tidspunkt
roede 1 time og 35 minutter, og roede en distance på 23 kilometer. Det som roerne skal nu, det er op gennem Mølleåen ud i Lyngby Sø, og så med en overværing ind til Bagsvær Sø, hvor de sidste 12-13 kilometer skal afvikles. Ja, det vi tager i se her, det er en samling af hele gruppen en gang til. Og det er først i overværing 4 fra Lyngby Sø til Bagsvær Sø, at den egentlige taktiske udskilling vil komme. Vi kan også se, at Sten og Peter Isager... Ja, de ligger her til højre i anden gruppe. Ja, og de vil også komme op, og det er virkelig godt brug af de to også. Lars og Thorne, de har fuld kontrol over det her stadigvæk, tror jeg. Og vi har også svenskerne, kan jeg se, Thomas Johansson og Henrik Folkesson med. De ligger inde midt i feltet med 3 kroner på en blå trøje. Og jeg er glad for at se de to ungarske både så langt tilbage i feltet. Jeg ville helst ikke have haft dem med hjem til mål. De er berømte for at kunne rykke. Men den ene ungarske båd har en reservemand i stedet for Laszlo, tror jeg det var. Ja. Og det svækker nok dens rygstyrke. Så det står nok mellem Thors båd og den engelske båd med Lawler. Og lad os håbe, at Sten Bryde og Peter Isager kan blande sig også. Og her klipper vi så op til Thor-kajakfeltet, som er på vej ind i Lyngby Sø for sidste gang. Og når vi forlader Lyngby Sø omkring 3,5 km, så kommer den overværing, som måske bliver afgørende for løbet overværingen ind til Bagsvær Sø. Og jeg kan se her, at begge danskere er med. Thor og Lars ligger i smørhullet og hviler sig, og Sten er oppe og trækker sig med Isager, og de laver ikke for meget, de sparer sig, og det er smart. Men det ser ud som om, at man nu har fået skilt det felt på de 11 både, så vidt jeg kan se her, er der 6 måske 7 både. Ja, jeg tror ikke, der kommer flere op nu.